Faderens og i Søndens og i Helligåndens navn. Kære brødre og søstre i Kristus. Vi har hørt om bespisningen af de 5.000. Og vi hæfter os ved omstændighederne, hvordan det finder sted. Jesus var draget bort til et øde sted for at være ene. Men en stor menneskemængde havde fundet frem til ham, og de fulgte ham til fods fra byerne. Og derfor hedder det, at da Jesus kom i land, så han en stor folkeskare, og han ynkedes over dem. Skarerne opdager, sådan lyder det, de opdager, hvor Kristus opholder sig, og så bevæger de sig ud af byerne. Nogle af dem langt borte fra deres vanlige tilholdssted. De bruger tid, de bruger kræfter på at komme afsted. Og det gør de, fordi det er den livet om at gøre og være i Kristi nærhed. Hvorfor? Jo, for sådan, netop sådan er helbredelsens første bevægelse. Mens frelseren vandrede på jorden blandt mennesker, der kunne de følge ham der, hvor han gik. De kunne samles om ham i håb om helbredelse. Og sådan er det fortsat. Og med under lidt andre vilkår, eller noget andre vilkår. For Kristus, han færdes jo ikke længere som menneske blandt mennesker. Han er opfaren til himmel. Han har taget sæde ved faderens højre hånd. Så vi kommer ham ikke nær på den måde. Ikke på samme måde som folkeskaren på det øde sted, som vi netop har læst om. Og dog kommer vi ham endnu nærmere. Endnu nærmere. For Kristus har skænket os. Han har efterladt os sin kirke, for at vi i den kan blive inderligt forenede med ham ved hans hellige legeme og blod. Skulle da ikke også vi, ligesom skarerne, vi har hørt om hos Matthæus, skulle ikke også vi tilsidesætte al magelighed og i stedet opsøge Herren der, hvor han er, i hans kirke, for at også vi kan blive helbredt. For at også vi kan få stillet vores sult. Kristus har sat sin kirke på jorden for der og helbrede alle, som kommer til ham. Alle vi, der lider og længes. Alle vi, som er der og er der trues. Trues af angst og fortvivlelse. For ikke at tale om legemlig sygdom. Vi finder vores helbredelse i Kristus. Alle os, som er trætte og tyngede af byrder, det vil altså på sjæl eller lame, også skænker han hvile. Han gør det af sin medfølende kærlighed, sådan som vi netop har hørt det, han ynkedes inderligt over dem og helbredte deres syge. Endnu nærmere, lad mig blot gentage det, nærmere end folkeskaren kommer vi Kristus i hans kirke. Lad os huske på, at den eneste føde, der som evangelisten Johannes skriver, består til evigt liv. Den eneste føde, der består til evigt liv, det er den, som menneskesønnen vil give os. For ham har faderen, Gud selv, sat sit sejl på. Og lad os huske på, at den eneste kilde, som endegyldigt slukker tørsten, det er den evige livets kilde, der springer fra Kristus selv. Den kilde, der strømmer som levende vand i de troendes, i vores hjerter. En, som kom Kristus nær, det er ham, som vi jo kommer og ærer den 29. juli, det er altså i går. Den hellige Olav, Norges evige konge. Kong Olav, han levede fra år 995 til 1030, og han var en vikingkonge. Han levede sit liv efter vikingtidens hedenske idealer om mandsmod og styrke og erobringer og værtslig ære. Og dog
Dog blev det Olavs svaghed, ja, hans nederlag, hans død i slaget ved Stiklestad i 1030. Det blev det, der førte til, at den vision blev til virkelighed, som Olav mange år tidligere, efter sin død, havde hørt ved en engels stemme, som sagde til ham, drag tilbage til dit hjemland, for du skal blive Norges evige konge. Og straks efter slaget, hvor Olav blev dræbt, så begyndte der at ske under omkring kongens jordiske lame. Det allerførste var, at da Olavs banemand, han som altså havde fældet ham, han hed Thore Hund, da han efter en forunderlig indskydelse dagen efter slaget gik tilbage på slagmarken for at vaske livet, og der helede samtidig Thore Hunds egne sår. Og efterfølgende så skete der et stort antal helbredelser ved Olavs grav, og ovenover den blev bygget Nidarosdomen i Trondheim, den kirke, der lige siden har været mål for utallige pilgrims rejse til ære for Olav på årsdagen for hans død, Olsok, den 29. juli, som fejres med stor pomp og pragt i Norge. Noget mindre synligt og hørligt her hos os, men dog mindes vi den hellige Olav. I sin svaghed og død formåede den hellige martyr Olav det, som han ikke havde klaret som vikingkong. Han formåede at blive den samlende kraft for Norges overgang fra hedenskab til troen på Kristus, fra hedenskab til livet i Kristi kirke. Og den hellige Olav fejres, som sagt, hvert år den 29. juli med omfattende kirkelige festivitas og med stor folkelig tilslutning. Det finder sted både i Norge og også på Færøerne. Knap så omfattende, som sagt, her i Danmark, men også her i Danmark, har jo vikingekonger haft afgørende indflydelse på, at hedenskab blev afløst af kristentro. Tænk blot på Harald Blåtand, som har sat det store fysiske monument for denne overgang. Han har sat Jellingstenen, Danmarks dåbsattest, som man plejer at kalde den, sat den som det synlige, det evige tegn på, at Danmark er og skal forblive et kristent land. Lad så være, at kong Harald Blåtand er indviklet kirkepolitiske grunde, antager ikke er kommet med på kirkens lister over de hellige. Det gør ham ikke mindre betydningsfuld. Det medfører ganske vist, at vi ikke har mulighed for at mindes og ære Harald Blåtand officielt på linje med den hellige Olav. Men det aftryk, Harald har sat, ja, det vil for altid have et modsvar i danske kristnes bevidsthed. Lad os derfor, brødre og søstre, lad os takke Gud for den gave, det er at være en del af Kristi kirke, og ved den hellige nadver stadig forenes mere inderligt i Kristi lame. Lad os glæde os over, at også i vores hjemlande, i Danmark og i Norge, finder vi sådanne forbilleder som den hellige Olav og kong Harald Blåtand og flere endnu, som alle har medvirket til at knytte vores folk til Kristus. Ham være lov og pris til evig tid. Amen.